gå helt hen til Stolpemøllen. Jeg tror, det var, ja. Hun havde mistet sin gamle hest, og hun måtte slække ham ned, og det var sådan, ah, men ja, ja, hun, åh, hun var lidt utryg, og jeg red et par runder på ham, og det var sådan, på det her tidspunkt af året. Og så var det også det der, hvor lige pludselig, mens hun sidder på den der, så glider det bare ned af taget. Det er jo også en lyd, som de ikke er klar til. Det er lige en forhold. Det er stændigt. Det går bare forbi, jeg klipper jo bag. Join me.